Vi går til spænding sammen. Vi spiller sammen. Jeg vil bare gerne høre helt kort, hvordan det går med inklusionen. Prøv at høre, den mand, han er jo fuldstændig sindssyg. Det du sagde. Og vegan. Du tager dig bare natløbet næste år, hvis der er mere. Hvis der er mere, så tager du natløbet. Jeg kan slet ikke tage det her seriøst. Jeg har aldrig haft fælles fødselsdag. Er der nogen bitches på Tinder? Hey. Nej, kvinden har for fanden ret. Hold lige til, hvad hun siger.